kommer fra Liberal Alliance. Vi går ind for at fjerne topskatten. Super. Og dermed får vi den højeste skat ned på 40%. Det vil vi gøre, fordi der er mennesker i Danmark, som ikke har råd til at betale skat. Derfor går de glip af disse vidunderlige ting. Dejlige landskaber. Børnene spiller fodbold. Stem på Liberal Alliance, og vi lover dig flere penge i lommen.